gerne bede alle om ikke at bruge et kamera, men det her er sygt. Kan vi alle sammen se sygt? Hvad vil det egentlig sige, at vores hjerner er blevet forgiftet af alt for mange splatterfilm? Eller er vi blevet født med en kromosomfejl? Måske er vi bare en broget flok, født til at blive udslettet. Eller måske er vi blevet tabt som børn. Er det samfundets skyld? Forældrenes? Eller vores egen? En ting er i hvert fald sikkert. Vi er ikke rigtige, og uanset hvor meget medicin der kommer i os, bliver vi det nok aldrig. Skruen er ikke bare forsvundet. Den er væk. Pist væk og borte. Og der er ingen, der kender besværgelsen til at få den tilbage igen. Uden den skrue er vi en del af de overskydende, som ikke kan bruges i verdens samfund. Men bare rolig. Ingen af os gør en rigere far. Andet end for os selv. Ved du, hvad det værste ved at være sindssyg er? Ingen af os ved. Men det ved I nok alle sammen. For som vi sagde, her er vi alle sammen sindssyge. Hvad fejler I? Er det samfundet? Folk siger sindssygt. Mine forældre har altid skubbet det væk ved at sige, nej, sin skat, du er bare mere anderledes end alle de andre børn. Men det skal de jo sige. Lærerne siger godt det samme, bare med lidt flottere ord, som de har fundet frem til med deres psyketeste, brandbilleder. Og jeg ved ikke hvad. De kan ikke skjule mening fra mig. Der er ingen, der siger det, som det er. Jeg er en freak. En udstød. Så de giver mig væk. De binder mig med længere og drukner mig i medicin. De er her altid og lader mig aldrig gå. På samme tid med, at de har fodret mit sjæl til ensomheden. Jeg er alene. Glemt. Dagene flyder forbi med diagnoser og hjernedøde former for terapi, som alligevel ikke hjælper. Hvad skulle de også kunne hjælpe? De kan ikke forandre mig! Hvornår indser de det? Jeg kan mærke, hvordan det hele smelter sammen. Hvordan himlen smelter, og luften vandes. Hvad op? Hvad ned? Hvordan trækker jeg vejret? Hvordan lever jeg? Lever jeg overhovedet? Nå, Martin! Altså, det er en dejlig god småsår.